jagtsæsonen gået i gang, og det er jagten på peber. Vi starter på pinden. Lad os gå ind og kigge, om de har peber. Hej. Hej. Har I noget peber? Ja, men vi skal vel bare nøjes med det til at starte med. Ja. Og så 3 øl. Ja. Der var lidt peber. 3 øl. Skal I have glas til? Nej, lige meget. Værsgo. Tak. Ja. Skal vi se, om de har peber her? Til tredje sted, og må de har peber her? Jo, mindst de har. Har du noget peber? Ja, hvor meget vil du have? Det du kan undvære. 2 kilo eller sådan noget? Det er fint. Det er Og så... I glas. I glas, ja. Og 3 øl. Og 3 Tuborg eller? Hof. Har I ikke lært at drikke øl? Jamen, han arbejder på Carlsberg. Så må jeg jo hellere tage det. Skal I have glas, nogen af jer? Så er vi sgu ved at være et nyt sted der. Så lad os gå ind og se, om ikke de har peber. Jeg har lige fået en ægte. Det er Gucci. Det giver ikke gå tilbage. Ja, ja. Skal du have et billede? Har du peber? Selvfølgelig har vi det. Godt så. Jeg skal bede om noget peber og så 3 øl. 3 dummer. Det er sgu ikke meget til 4 mand. Du skal have tabasco. Det er på tungen. Ja. Skal vi lige have en til bartenderen også? Det tror jeg nok. Også en til bartenderen. Men skal vi få nogen til at prøve det? Tak for invitationen, Sigurd. Men jeg kan sgu desværre ikke komme. Så nåede vi til blomsten. Ja, stiger sted. Peber. Så vil jeg gerne bede om 3 øl på Sigurds regning. Tillykke, Sigurd. Så nåede vi endnu et sted hen. Så skal vi lige se, om de er peber. Hvor is that? Always on Friday. Ja. Bartender. Har du noget peber? Peber? Ja. Det har du ikke. Super. Og så vil jeg gerne bede om 4 øl også. Hof. Ja, så nåede vi så Ludvigsen, som er stedet, hvor Jakob han mødte sin kæreste. Må de har peber? Ja, jeg ved det ikke, men jeg er ikke i tvivl. Lad os gå ind og kigge.
Det her er til dig, Jakob Sivum. Tillykke med fødselsdagen, Jakob Sivum. Det er min fødselsdag, det er i dag, den dag jeg kommer fra mig selv. Jeg kommer langvejs fra Sivum, det er god dag til mig. Sådan en dag.